Okay, hej alle sammen. Vi sidder i Struer lige nu, og hvis I ikke ved, hvad det er, så det er en by. No shit. Ja. Det er vores video. Ja, gå ind og abonner hans kanal. Kanal hedder Lone Larsen. Det hedder du, Lone. Ej, lille Lone. Og så det der står der, det er drift og sådan noget. Så ja, kom se det, eller det er snart færdigt, så det behøver I faktisk ikke. Hvad laver du, Fie? Kom nu for helvede. Ja, hold da kæft, mand. Hold da kæft, mand.